I was raised up believing I was somehow unique, like a snowflake, distinct among snowflakes, unique in each way you can see. And now after something... Vi bor væg til væg med andre, men det er ikke nogen, jeg har særlig meget til fælles med. Vi bor i små bobler, omgivet af en hæk. For mig er det vigtigt at bo et sted, hvor jeg bliver udfordret af nogle mennesker omkring mig, og hvor jeg ikke purer mig inde i sådan min egen lille verden. Jeg savner, at man kan få lidt mere ud af hinanden, af sine naboer, dem man bor tæt på, end bare at møde hinanden på opgangen. Jamen, jeg gik ind i det her projekt, fordi at jeg har set rundt omkring i verden, at man kan bo på andre måder. Og jeg blev inspireret af at bo i større fællesskaber, uden nødvendigvis at behøve at sådan, gå fuldstændig i 70'er. Senest i 70'erne forsøgte man virkelig at omlægge tingene, så det blev mere fælles. Men jeg tror, man gik for langt over mod fællesskabet og sagde, at alting skal indordne sig under et fællesskab, et kollektiv. Og jeg tror, at min motivation er også, eller min drøm er også, at man kan skabe noget helt nyt, hvor der også ikke bare er plads til fællesskab, men også plads til at være sig selv. At jeg har boet på kollegie i mange år, mens mine børn var små, og jeg elskede det her med, at man kunne gå ud på græsset og drikke en kop kaffe med naboen, eller man satte sig ud, og så kom der ofte nogen, eller også kunne man være alene, som det nu passede. Og efter vi flyttede fra kollegien, så er mine børn savnet, og jeg savner det fællesskab, der var. Mine visioner for det her fællesskab, det er kunne udvikle mig sammen med de folk, jeg kommer til at bo sammen med. Hvis der pludselig er en bunke, der har lyst til at lave musik, så laver vi et musikværksted. Hvis der pludselig er nogen, der synes, det er fedt at have et andet værksted, så laver vi det. Hvis der er nogen, der vil have fælles kontor, så laver vi det. Huset, vi har fundet på Stadevej, det var sådan lidt tilfældigt, vi fandt det, og vi har været ude at se det, og det er et virkelig tiltalende sted. Fordi det er et stort, lyst sted med god plads og en perfekt beliggenhed. Huset på Stadevej synes jeg er et helt vildt lækkert sted. At der er rigtig dejlig natur, hvor man kan både blive og gå. Og så ligger det tilpas tæt til Aarhus, til at man kan komme rundt på cykel. Vi har sådan en stor have, hvor man kan sidde ude og måske grille om sommeren og sidde der og hygge sig sammen. Rammerne er perfekte for et dejligt socialt liv, hvor der er have, man kan lave bål i, og man kan sidde i broen, man kan få fat i en kano. Og jeg tror, man får bedre mulighed for at være lidt spontan og lave nogle fede ting sammen, fordi det er lettere at løfte ting sammen. Vi er allerede godt i gang i den proces med at udvikle hinanden og udvikle fællesskabet. Jeg savner helt klart fællesskabet, det er det, jeg håber på at være med til at bygge op her.